Tag tøjet på, så skal I svare på et spørgsmål. Hvad for noget tøj? Det her tøj? Okay. Er det tøjbunkens tøj? Okay. Er det svare på et spørgsmål? Okay. Nå. Ja. Jeg vil gerne være nummer først. Ja. Jeg skal fortælle om dit historie, hvor du blev meget sovet. Det var kampen imellem Kokio kakaomælk og Mathilde kakaomælk. Og det var hård. Fordi at jeg skulle ligesom vælge mellem to slags kakaomælk, og de smagte begge to godt. Men de ville ikke være i rum sammen, og så blev jeg nødt til at vælge en af dem frem for den anden. Og det havde jeg meget svært, fordi jeg havde faktisk lyst til at blande dem sammen mest. Altså blande dem sammen, du ved, ikke? Ja. Hvad var det, du så? Altså, så valgte jeg jo så at lade være med at drikke kakaomælk, ikke? Jamen, hvad for en af det valgte du så? Jeg valgte at lade være med at drikke kakaomælk. Overhovedet. Man kan også få en helt anden kakaomælk. Det ved jeg godt, men jeg blev så frustreret. Kan vi ikke få noget uden? Du kan bare smelte din øje. Også noget med, jeg havde glæde. Altså, hver eneste gang jeg drak det kakaomælk, så blev jeg så inspireret, og jeg blev så glad. Og det betød så mange ting for mig, og vi kunne lege rigtig godt sammen. Rent kreativt mæssigt og sådan noget, og så lige pludselig så kom der alle de der problemer, og det er ligesom den der smøreost dilemma, du ved, ikke? Du kan ikke huske den gang med Buko og Philadelphia, ikke? Det kan jeg godt huske, ikke? Det er den samme krig, jeg oplever nu. Jeg synes, at min nye hår... Og det er meget svært, altså. Det er svært, fordi det er sådan en produktkrig af produkter og mennesker, som man elsker, men der er bare ikke... Der er ikke nogen, der lytter til mig overhovedet! Der er ikke nogen, der lytter til mig overhovedet. I stiller mig et personligt spørgsmål, der lytter til mig overhovedet. Og så svarer jeg personligt på det. Nu skal jeg have den her. Det er folk, de tænker på, det er bare at sige ja. Og så vil de overhovedet ikke tænke på, hvad jeg siger. De bare siger, de tænker på, at jeg bare når jeg holder op med at sige noget. Nej, overhovedet ikke. Okay, jeg er færdig. Nu er det din tur til kostyme. Så må du vælge et kostyme. Jeg tager det gode. Hvem kan så stille det næste spørgsmål? Så spørger jeg dig. Ja. Noget, der har gjort dig rigtig glad. Noget, der har gjort mig rigtig glad? Ja. Det var i dag, da jeg fandt ud af, at jeg kunne bruge mine benvarmer til at varme mine kolde arme. Mine arme og arme. Har du meget kolde arme? Ja. Du må vælge et næste kostyme. Ej, så skal det være de her. Oh, der er mange dæber. Der er mange ting. Jeg synes, der var to af de her lige før. Hvad for nogen? Det var der ikke. Jamen, jeg blev klogere, da jeg begyndte at høre, at der, da jeg opdagede, at der var noget, der hed politikken.
Okay. Så fandt jeg ud af, at det var nogle mennesker, som styrede landet, og de sidder inde i politikken. Okay. Hvad var det? Ligesom slægtpolitikken? Nej, nej. Det er sådan en avis, som hedder Politikken, og inde i den alle Folketinget. Hvad siger det politikere? De skriver derinde, ikke? De politikere, så skriver de en avis. Okay. Om ud til folket, og så kan man læse det. Smart. Det skal være noget med fart på. Et eller andet, du har oplevet noget med fart på. Med fart på? Ja. Det var sidste gang, jeg var i sauna i 12 timer. Ej, var du i sauna? I 12 timer. Var der koldt? Ja. Så skulle det have varme i saunaen. Der var dejligt. Damp sauna. Nej. Hvor var du i sauna henne? Der er den. Hvad hedder den? Amigo. Ja. Amigo sauna? Ja, Amigo sauna. Hvad skete der? Og de elskede mig. Det er lige det, vi går og venter på. Det er lige det, der får til at... Hey, everybody,